det her sted. Jeg har nok tænkt mig for det første, fordi jeg godt kan lide de her. Så vil jeg komme og spise dem, selvom det ikke er lavet godt nok. Så vil jeg sådan en lille sted, hvor jeg kan slappe af og være alene og spise det bare det her. Og ja, tænker. Måske en lille smule også legehuset, men ikke for tit, tror jeg. Jeg tror, at min bror vil nok overtage det der plads. Det er så meget drengeagtigt for at lege med de andre naboer måske. Eller måske kan jeg bare give med ham. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan godt forestille mig, at jeg vil nok komme og kæmpe meget for det her plads, hvis min bror vil også have det. Fordi det er meget sjovt. Så vil det være køkken. En anden sted. Fordi altså køkken, hvor det alt sammen, hvor min mor kunne lave mad, og jeg kunne hjælpe hende. Og så ville det min far og min bror. Og så selvfølgelig min far ville nok give noget lektie til os og spørge om vores hjemmearbejde og tjekke om vores hjemmearbejde. Og begynde at fortælle os, hvor hårdt det er i livet, at man skal bare læse hele tiden, og læse og lave arbejde meget, og vi skal ikke få noget ferie, fordi vi skal prøve måske hjælpe vores lille fætter, eller passe på vores lille fætter, eller kusine, eller hvad vi har, i stedet for at nyde vores ferie. Sådan var det med mig i hvert fald. Min allerførste ferie, da jeg blev 6 år gammel, blev jeg sendt til at passe på min lille kusine, som var baby, 6 måneder. Så det var min første oplevelse fra min far. Så vi kunne spise sammen og have det hyggeligt og føles som en familie. Og hvor lang tid vi var en familie. Og så vil det være her. Det vil være. Jeg gik i gymnastik i 10 år. Det kunne godt nok skaffe mine rigtig gode miner. Så kunne jeg godt forestille mig, at som lille pige, at jeg kommer og kravler op og laver alle mulige forskellige gymnastik eller motion
Eller prøver forskellige og imponere min familie, hvor god jeg er. Eller min bror, eller min veninder, hvis de kommer på besøg. Så vil jeg nok prøve at vise dem igen, hvad er det egentlig, jeg har lært til sidst. Så kunne jeg godt prøve at forestille mig, at jeg vil nok komme op på trappen. Men så vil det være sådan en ønskeopstilling. Altså, jeg vil forestille mig, jeg kunne godt forestille mig, at måske vil jeg meget gerne komme op, men jeg får bange for at komme op, fordi det er min forældres territorium, og måske har jeg ikke lov for at gå der. Så det er sådan et sted, hvor jeg længes at gå op. Det kan gå af trappen i hvert fald, og komme op og se din anden verden, min forældres verden. Det kan jeg godt forestille mig meget, at det vil ske her. Også at der er så meget stillhed her, og farven er bare så flot. Og lidt mørk, og det giver sådan en mere, hvordan skal jeg sige det, integritet og seriøsitet, eller hvordan siger man, at det er for alvorligt at komme op, og de måske har ikke lov for. De modsatte af det her trappe, så er det kælderen. Hvis jeg ikke har lov til at gå herop, så er jeg helt sikker på, at jeg godt gå i kælderen. Så det er min yndlingsplads. Her kan jeg godt forestille mig, at det er følelsesmæssigt fri. At jeg måske kan græde i lignende og fri. Kan jeg på gudene, hvis jeg vil. Kan jeg løbe. Kan jeg sove. Kan jeg synge. Kan jeg hoppe. Kan jeg lave alt muligt. Uden at genere de andre. Overhovedet ikke. Og ja. Og det er også det her plads, hvor jeg kan godt sige også der, eller jeg kan godt mærke, hvad sker deroppe ovenpå, uden at dem må vide, at jeg ved det. Så det er sådan en meget observation sted.